det er nemt, og det er hurtigt, og det er sundt. Så jeg synes, det er en rigtig, rigtig god måde at komme på arbejde på. Jamen, jeg synes, at jeg har haft rigtig, rigtig mange bedste oplevelser. Jeg synes, at en af de bedste oplevelser som cyklist er det med, når det er, at man har rigtig god fart på, og så at man kan høre fuglene synger, men også at cyklens dæk, de synger i vejen. Altså den her lyd af at gummi mod asfalt, som man siger, det kan jeg rigtig godt lide. Det var et rigtig godt spørgsmål. Det er min cykelhjelm. Ubetinget. Altså, det er vigtigt, at man beskytter sig godt, og så derfor så er min mest uundværlige cykelgadget, det er min cykelhjelm. Jamen det er simpelthen at komme i gang, og hvis der man skal have noget hjælp til nogle ting, så skal man ikke være sådan for fin til at sige til, og så er det simpelthen bare at komme i gang, og man oplever hurtigt, hvor nemt det er, og at man aldrig har behov for at finde en p-plads, fordi den altid er lige i nærheden, og så også at man får noget frisk luft og noget god sundhed, så det er, at man får masser af energi.